I har sendt os hundredvis af ting, som I går og øver jer på derhjemme. Og dem ser vi nærmere på lidt senere i udsendelsen. Men først, der skal det handle om penge. Velkommen til Ultranyt. Statsministeren holder mange pressemøder for tiden. Men nogen, der har mindst lige så travlt som hende, det er Finansministeriet. Det bliver dyrt. Målrettet hjælp. Ny støttepakke. De forsøger at hjælpe Danmarks mange virksomheder. Og i dag, der kommer der så mere hjælp. Vi er parat til at tage alle nødvendige skridt. Hjælpen kommer, fordi den her nedlukning, den er skidt for Danmarks penge. Men hvordan kan det være? Og skal vi egentlig være bange for en finanskrise? Hold tungen lige i munden. Nu skal du lære om økonomi. Den der. Tak for handen. Normalt, der bruger vi en masse penge over det hele. Men for tiden ser det jo sådan her ud i Danmark. Der er tomt. De fleste er hjemme, og hvorfor påvirker det økonomien så meget? Jo, forestil dig, at du er på restaurant. Måske en sushi-restaurant. Du betaler for din mad, og de penge går blandt andet til tjeneren, som så kan gå ud og købe alt muligt. Sushi-restauranten bruger også penge på at købe fisk fra en fiskehandler, som så igen køber fiskene af fiskerne. Men nu, hvor der er corona lukket, så kommer der ikke folk i restauranten, og det starter en kædereaktion. Restauranten tjener ingen penge, tjeneren må fyres, fiskehandleren kan ikke sælge sin fisk, så han bestiller ikke noget fra fiskerne. Det, der sker i eksemplet med restauranten, det sker rigtig mange steder lige nu. Det her er Kasper Skrøder. Han er økonomikorrespondent i DR. Hos frisøren, på et hotel, i alle mulige butikker og på fabrikker, hvor tingene bliver lavet. Og det betyder, at økonomien den går i stå. Okay, det er altså derfor, at folk de siger, at der kan komme en finanskrise. Men hvad er det egentlig? En finanskrise er, når hele samfundet har problemer med økonomi og penge. Sidst vi havde en finanskrise var i 2008, og den ramte stort set hele verden. Dengang lukkede banker, mange mistede deres penge, blev fyret, måtte flytte, og det tog en del år før Danmarks økonomi var okay igen. Men kan der så komme en finanskrise på grund af corona? Jeg tror ikke, at der kommer en finanskrise. Men det rammer dansk økonomi rigtig hårdt, og det kan også betyde, at rigtig mange mennesker vil miste deres arbejde. Og nu, der kan jeg godt forstå, hvis du bliver bekymret for, om dine forældre kan miste deres arbejde. Men politikerne, de gør altså alt, hvad de kan for, at det ikke skal gå alt for galt. For eksempel så har politikerne lovet, at de vil betale en del af folks løn, hvis nu de bliver sendt hjem fra arbejde. Desuden så er den danske økonomi ret stærk, så både bankerne og staten har penge til at hjælpe. Langt de fleste vil stadig have et arbejde efter coronakrisen. Der er nogen, der vil miste deres arbejde, men så er det godt, at politikerne har lovet at hjælpe alle dem, der har et problem, alt det de kan. Okay, men hvad så med fremtiden? Vi tager lige to hurtige spørgsmål til Kasper. Kan Danmark komme ovenpå igen? Det bliver ikke svært at komme ovenpå igen, men det kan godt komme til at tage et stykke tid, før at motoren i økonomien kører lige så hurtigt rundt, som den gjorde før coronakrisen. Skal vi være bange? Nej, jeg synes ikke, der er nogen, der skal være bange. Det er trods alt kun penge, og vi ved også, at det går over på et tidspunkt. Hvis du har brug for flere svar, så hop ind i appen. Der har Kasper allerede svaret på flere spørgsmål. I går der meldte de danske kirker ud, at konfirmationerne i år de er blevet aflyst på grund af coronavirus. Og det er altså gået ud over ret mange af jer. Og på Instagram der var en af jer, der skrev, ja, det er så nederen. Og en anden skrev, jeg synes det er træls, når man har delt invitationer ud og bestilt kro osv. Og en tredje, der er i samme situation, det er Luca. Det her, det er min konfirmationskjole. Luca skulle egentlig konfirmeres 9. maj. Og hernede har jeg min konfirmationssko og mine smykker. Det meste var klar til den store dag. Vi har købt sodavand. Her er noget af det slik, vi har købt. Det her, det er vores bordkort. Og så har vi også fået lavet nogle menukort. Og indtil for kort tid siden havde Luca og hendes familie planer om at holde konfirmationsfesten. Men så sagde Mette Frederiksen. Fra i morgen kl. 10 vil det ikke længere være tilladt at samles mere end 10 personer. Og dagen efter skrev de danske biskopper, altså præsternes chefer, at det også galt konfirmationer. Det er selvfølgelig rigtig irriterende, at min konfirmation skal udskydes. Mange af jer skal enten konfirmeres i april eller maj. Men nu er det altså blevet besluttet, at alle konfirmationer til og med 31. maj skal udskydes. Konfirmationerne bliver ikke aflyst, de bliver rykket til en anden dato. Det er den kirke, du skal konfirmeres i, som finder den nye dato. Og de lover, at de vil finde en ny dato så hurtigt som muligt. Rikke Weisfeldt er præst, og hun siger sådan her. Jeg har indtil det sidste håbet på, at det ikke ville ske, og jeg var faktisk ved at tude, da jeg fandt ud af det. Men det er sådan, det er. Men, siger Rikke. Heldigvis så er de jo ikke aflyst konfirmationerne. Det er jo ret vigtigt at vide.
De er bare udskudt. På Instagram er der flere af der har snakket om, hvornår det så skal være. Min konfirmation den er blevet udskudt til den 23. august. Min konfirmation er blevet udskudt til lørdag den 13. juni. Hjemme hos Luca, der ved de det ikke nu. Nej, vi har ikke besluttet os for et tidspunkt til konfirmationen i stedet for. Men det kommer nok snart. Men Luca tror heldigvis på, at det nok skal gå. På den anden side, så ved jeg, at jeg kommer til at blive konfirmeret alligevel, så det er okay. Hvis nogen af jer tænker, hvad med konfirmationsforberedelse eller gudstjeneste, så hold jer til det, jeres præst siger, for det er nemlig op til hver enkelt præst at bestemme, hvornår det skal foregå. Der er mange af jer, der har skrevet til mig og spurgt, hvorfor er du stadig på arbejde? Og jeg kan faktisk godt forstå, at I undrer jer nu, hvor virkelig mange de er blevet bedt om at blive derhjemme. Men her på DR, der er det faktisk vores pligt at fortælle jer, hvad der sker ud i verden. Det er nemlig mega vigtigt, at både børn og voksne de ved, hvad der foregår, og får de informationer fra myndighederne, som er vigtige. Og det er ikke kun os her på DR, som går på arbejde. Så lad os lige se på det. Klokken den er 8:30 lige nu, og det betyder, at der er redaktionsmøde på Ultranyt, hvor vi skal finde ud af, hvad vi skal have med i udsendelsen i dag. Som I kan se her på skærmen, så er det alle vores søde kollegaer, der sidder derhjemme og arbejder. Vi sørger nemlig for ikke at være for mange sammen. Derfor så er der også mange af bordene her på Ultra, som er tomme lige nu, fordi at folk de arbejder derhjemme. Men der er faktisk flere steder, hvor det er virkelig vigtigt, at folk de går på arbejde. For eksempel på sygehusene. Og det der det er min far, og han er læge ude på Odense sygehus. Det herinde, det er så mit værelse. Johanne og hendes to søskende er begge sendt hjem. Det er samme med deres mor. Men deres far, han skal altså stadig passe sit arbejde. Vores far er læge, så han skal hele tiden være klar til at tage på arbejde, hvis der er brug for ham. Der er rigtig mange i Danmark, som arbejder med at passe på syge mennesker. Og dem har vi altså ekstra meget brug for lige nu. Selvom de fleste voksne og børn, de skal blive derhjemme, så er der stadig nogen, som bliver nødt til at gå på arbejde. Det er blandt andet dem, der arbejder på sygehus, plejehjem eller ved politiet. De har det, man kalder en kritisk funktion i det offentlige. Det betyder, at det er super vigtigt, at de kan gå på arbejde for, at samfundet fungerer. Og derfor er det super vigtigt at passe godt på, at de ikke bliver syge, så de kan passe godt på os andre. Hej Johanne. Hej. Tak fordi jeg må ringe til dig. Ja. Jeg tænkte på, om du ikke har lyst til at fortælle mig lidt om, hvordan I passer særlig godt på din far? Jo, altså vi... husker hinanden på at vaske fingre, lige inden vi skal spise, og så vasker vi også bare fingre generelt meget ofte. Og så er vi også begyndt at bruge rigtig meget håndsprit. Er du bekymret for din far nu, hvor han skal gå på arbejde hver dag? Ikke sådan rigtigt, fordi at det er jo bare det, han normalt også gør, så han kan jo altid blive syg derude, men det er bare ikke så godt, hvis han bliver det. Vil du så ikke hilse din far fra mig og give ham en high five eller en krammer og sige tusind tak for, at han passer så godt på os alle sammen? Jo. Godt. Vi ses, Johanne. Hej hej. I dag der har I måske haft god tid til at øve jer på jeres skills, fordi Unilogin har været nede. Men det ser I på i morgen, så lad os lige se på jeres tricks. Okay, Hanna hun suser rundt i en enfods pirouette. Og Bianca gør der skingerne rundt hos med sit trolleri. Alberte og Carl Johan fyrer den af med hulahopringen. Natasha på 10, hun river løb i ulerod. Og hvad siger du til Adam her? Kan du gøre det samme? Og hvis du er træt af corona, jamen så kan du bare lave en coronaportal af Lego, og så er du i en coronafri verden. Se selv. Vi har faktisk fundet de første vindere af vores vildt fede Ultralit t-shirts. Hop lige ind i appen og se, om det er dig, der har vundet. Og i morgen, der er der ugens mandelind og Ultralit. Vi ses.